Hej alle sammen. Det næste nummer, det hedder Alene i bad. Og det har jeg skrevet sammen med Jakob. Tusind tak. Og Jakob han sagde nemlig, at vi skulle lave en banger, og det blev det også. Og jeg håber, I vil tage rigtig godt imod. Jeg har glædet mig vildt meget til at spille for jer. Stand.